Det er blevet efterår på Sporvejsmuseet Skjoldenæsholm, og det er nu, du får chancen for selv at lære at køre sporvogn. Skolevognen står parat, når du kommer. Her er Pippi. Hun holder fødselsdag på Sporvejsmuseet sammen med 4 skolekammerater. De skal nu ud og lære at køre sporvogn sammen med vognstyrer John Kåre Bjørnsson. Så lukker vi døren. Det gør du med nummer 1 der. Tryk på den. Så slipper vi håndbremsen. Og så ringer du med fodklokken, det er den højre store pedal der, træ ned på den. Ja, og så begynder du at dreje med uret. Kom. Nu skal vi have lidt fart på igen, så nu. Skal vi køre så hurtigt? Hvad siger du? Vi kører 14 km i timen, er det for hurtigt? Og så begynder du at bremse stille og rulle derned af. Så spærrer vi dørene med den, så skulle der gerne komme et pling og et grønt lys dernede. Gjorde du det? Så kunne du godt lukke fordøren. Lidt mere. Nu kører vi 16.